Så skal vi i gang. Goddag og velkommen til en uge i Val Thorens. Mit navn er Christian, det er Stefan. Vi kan godt lige opresumere over ugens forløb. Meget lille udpluk af ugens indtaget drikkevarer. Lille udpluk, vil jeg mærke. Vi er meget seriøse skyløber, skal det Ja, betegnes. utroligt. Og her kommer vi så til det vigtigste. Jeg synes lige, vi skal gå op i her. Kom on. Kom nu, gas! Kom nu, med! Hallo!